er fordi, at vi står selv i en ny tid. Det tror jeg ikke, at vi skal vælge meget ved. Det tror jeg, at de fleste af os har opdaget på forskellige måder. Og det, vi skal tale om, eller rettere, det, du skal tale om, det er tre forelæsninger, hvor det er den første, hedder natursyn, og den næste hedder menneskesyn, og den sidste hedder produktionssyn. Dybest set er det her, fordi vi både er en ting, og det, hvis jeg kender dig ret, så vil vi også komme til at tale om dem som nogle ting, der er fiklet sammen på den gode måde. Men omvendt, for eksempel, at vi skal starte stedet, så vil vi også nødt til at skille tingene bare lidt ad, for at vi må kunne tage det der store træk ind i en forståelse af, hvad er det, vi ser i den verden, vi står overfor, hvordan opfører vi os selv i den verden, som vi er en del af, og den natur, som vi er. Som vi er. Og hvordan hjælper vi det? Og det er jo særligt der, hvor I som arkitekter, i hvert fald de fleste af arkitekter, kan have, kan sige, et godt håndtag og tage fat. Uden at skulle trække længere ud, Sten, du er jo ordets mand. Hvad da? Og derfor så er, du, er der ikke nogen billeder, men der er det her gode papir, som jeg har fået, som du sikkert har sat en social lidt ind. Men der er en masse referencer, og der er en masse ting, der vil blive nævnt, så det er noget ved at holde fast i stolsædet og slå øret ud og være med. Og der er helt sikkert tusind ting, der er glemt, men så kan vi jo glæde os over, at vi skal se dig igen om en uges tid eller en anden, og to uger er vist. Og så kan vi følge op der. Og vi har sikkert en anden time, eller to timer, og du må tale, som du vil. Du lægger selv stilen, men jeg synes, at du afbryder, eller hvad der er, eller spørgsmål, du kommer bagefter. Men den her er et spørgsmål, og som jeg ikke lige kan komme ind med det samme. Skriv lige ned, så I har dem til, til stilen. Er der mere, jeg skal sige? Nej, det er nå, jeg har glædet mig til at komme her. Der er et bogbord herinde, fyldt med sager, I kan kigge på bagefter og digitalisere. Jeg er Kate Korp, og de tager opmærksomhed for tale, og man kan slave af dem, når man først har blivet nok. Og jeg kan bedre sådan nogle her med små notater på, og så kan jeg også introducere, så kan jeg sådan se, om I er med. Ikke? Men det korte lange er, at det går jo ikke at tale om natursyn. Og man Heidegger, så vil man sige, at det er en stor tekstliggørelse. I det øjeblik, vi har lagt et syn på naturen, ikke mindst kloden udefra, står på månen og kigger på os, så har vi allerede tekstliggjort planeten og faktisk tabt den. Så det der med syn er altså ikke helt uskyldigt, kan vi sige. Ikke? Fordi synet er en afstandskategori, og hvordan forholder vi os så til, at vi er midt i lortet? Ikke? Tisøg, roklub, 2,8 meter vandstandsstigninger, det sejler rundt i vand, og de er ved at plastre hele Nivåbugten til med cement, fordi der har været oversvømmelser, så de har lavet nogle steder, og de har lavet en Bellevue-strand, der ikke var der før, der var holdt intakt. Så vi er i gang med at ændre på vores naturforhold, men natursyn, vi er midt i det. Ja, det er de daglige rystelser, vi er udsat for. Det er, man kan kalde, hver gang vi åbner avisen, så er det den realistiske morgenbønd. Men vi kan også bare tage og gå på bønnekursus sammen med Pave Frans. Og hvad siger Pave Frans i sin prisgud for alle hans skabninger? Han siger, at der var biskopper samlet til synoden for Amazonas. De taler om angreb på naturen har konsekvenser for folks liv. De er udsat for tragiske eksempler på strukturmæssig synd. Og i lang tid har vi mennesker, det lyder som om de er skrevet filosofer, altså Pave Frans her, i modsætning til det teknokratiske paradigme, siger vi, at den verden, der omgiver os, ikke er genstand for udnyttelse, tøjmisbrug, brug og ubegrænsede ambitioner. Vi kan heller ikke påstå, at naturen kun er en ramme, i hvilken vi lever vores liv og udvikler vores projekter, hvor vi er en del af naturen, omfattet af den, og derfor er der konstant gensidige påvirkninger. På den måde ser vi ikke verden udefra, men indefra. Det var Pave Frans. Altså, vi burde jo til at se den her klode indefra med alle de selvskabte elendigheder, vi har lavet. Katastrofiske ting, hvor dyr ikke mere hedder dyr, men produktionsenheder. Man siger, det er Walter Clark, en memoriam, han er, så han er ikke død, men hun skriver det ene bog efter den anden, der er vældig god, om vores forskellige maskinelle, industrialiserede, agrokemiske, agrokapitalistiske maskineri, der producerer 32 millioner grise om året. Vi har tipping points, vi har jordskred i øst, og vi har ikke mindst jo også bøger, vi kunne døde med har lavet, der hedder jordskred, selvom titlen blev fundet for et år før, til østkatastrofen, som om vi intellektuelle foran os selv, vores egen skygge, som om det var Lucky Luke, så var det sgu da en meget fed titel, kan vi sige, jordskred.
tidsskriftet Paradox, hvor I kan tappe hver dag og læse artikler om, at mennesket har en særlig exceptionalisme på jorden eller hjernen, naturligt som alt andet. Vi har stigende temperaturer, stigende vandstand, great acceleration, vi har kurver, der knækker, vi har måske snart en ny istid, hvis hele vandmaskineriet kører rundt med os, så er vi med ikke bare for opvarmning her i Danmark, men måske kulde. Vi har kæmpe store belastninger af vores miljø, med CO2 og brudte køer, alt for meget svinerier, havbundene, CO2-afgifter, kæmpe stridigheder, og det handler i sidste ende om, at folk gider betale 4,5 kroner mere for en kilo kød. Altså, der er nogle politiske tiltag, der slet ikke er på niveau med de katastrofiske ting, vi er udsat for. Her kan man jo ikke blive med at tale, så man skifter straks gear. Det, der er tale om, det er jo også, at der er begrebsmæssige rystelser, begrebslige rystelser. Inden for videnskabsteoretiske kredse, i på engelsk, så hedder det contested concepts. Og de her omstridte begreber, vi har, er jo ikke mindst naturbegrebet. Men sådan set også menneskebegrebet, bæredygtighedsbegrebet. Bare tænk på, hvor forskellige de forskellige ord kan hedde på forskellige sprog. Og så på dansk hedder bæredygtighed, sådan at der er det træet bærer frugt. Bærer hinanden, vi holder hinanden i hånden. Det lyder sødt. Sustain, så det er losses, sustainability, det er modstående tab. Hvorimod, som det jo faktisk er allerbedst, der er det også opfundet 1700-tallets begyndelse. I Tyskland, fordi man var ved at fælde alle træerne, så havde man ikke noget. Der havde det nachhaltige Entwicklung, som er sådan noget, som unge mennesker øver sig, hvis de vil munde som kvinder. Så tilbageholdt udvikling, tilbageholdt ejakulation. På den måde at forstå, at vi tilbageholder udvikling, der er altså et selvpålagt i tysk. Den nachhaltige Entwicklung på, at man altså ikke bare brønder derudad. Man har som vist fornuft bygget ind i sin udvikling. På dansk lyder som sådan noget, der er familie med glade træer. Og bær. Kan I se? Altså, med natur. Hvad kan vi forstå ved sådan et begreb som natur? Nogle af de her begreber skal jo genventileres, nogle af dem skal genbesøges, nogle af dem skal måske omskrives. Der er nogen, der siger, at der er 148 definitioner af natur. Man kan i hvert fald sige, at mennesket er, som jeg tidligere har sagt herude, ikke en art, der sætter sig tålmodigt ned og venter på evolutionen for en pels til at gå frem. Hvis det fryser, så nakker det nogle dyr og laver en pels og sådan en plastikjakke ud af olieaffald. Vi er altså den dyr, der speeder evolutionen op og ikke venter på, at noget sker evolutionært. Det kunne man jo sige, at det er menneskeligt. Vi er måske også den dyr, der ikke alene er, hvad vi er, i kraft af den natur, som vi er. Vi er også natur. Altså ret baseret er vi også natur plus, fordi vi kan jo ikke faktisk optimere foldudbyttet af vores marker, tage ud til lejre eller en eller anden jernalder eller bronze eller sted, hvor man ser, hvor lidt korn der var på kvadratmeter, og så se sådan en jysk godt oppustet mark i dag, så har foldudbyttet måske 1000 eller 3000 gange så højt square meter. Ikke? Så vi er altså den art, der helt kan speede vores naturbeherskelse, naturherredømme op til helt uendeligt banede højder. Og i dag er vi jo på under 2%, der brødføder den her Danmark, vi laver deres fødevarer. I ved, det er en omkvæd. Men det er altså haft få mennesker. Men dem af os, der er så gamle som jeg, selvfølgelig 58. Jeg har læst, at først i 60, så var der flere traktorer, end der var heste. Så det er jo ikke mange generationer siden, at der var høstband, og folk bevægede sig rundt i nogle kæmpe store landbrugskollektiver og fællesskaber, og levede i overensstemmelse med rytmerne, og kunne i skolen gang imellem, når vi høstede og alt det der. Bedsteforældre og oldeforældre kan fortælle, hvad slags ting i dag, hvis I taler med. Vi har ikke selv som art, menneskearten, har ikke skabt solen, har ikke skabt Big Bang, har ikke lavet solsystemet. Vi har heller ikke lavet sandet og vandet, eller for den sags skyld, ilt, og vi har ikke lavet råstofferne. Men vi er til gengæld den art, der giver dem navne, ikke? Og vi er den art, der udnytter dem til overflod. Vi har også sådan set heller ikke lavet os selv. Kunne I forestille sådan en masse rational choice folk ind i Nationalbanken eller på et eller andet Cepos-møde, så vi må hellere finde mennesker, ja, det er ved at investere i. Nej, altså evolutionen er ikke blevet til ved hjælp af menneskelige beslutninger. Det er altså planetsystemet, ikke? Det er kosmos. Dog er vi passer ind i den her maskineri på et eller andet niveau. Vi passer også dårligt ind i den på mange måder, men vi er jo allerede altid i en verden, som vi ikke selv har skabt. Vi er jo også altid allerede udleveret til nogle vilkår, som vi laver op på. Det er meget delikat. Altså det er jo på en måde eksistent ontologisk grundforhold, at vi skal kunne trække vejret for at eksistere. Vi skal kunne drikke et eller andet, om det så er vand eller hvad det er, for at vi ikke dør tørst. Men det der sker med mennesker, og det har filosoferne jo haft styr på lige før, da i ordning,
altså ikke mindst hvis der var store Marx, den tradition fra Mohel og sådan, så havde det anden natur. Når vi laver vand til Diet Coke, eller vi laver vand til Bourgogne, så er det noget, vi gør, for det er naturligt, netop det vand, det forædler vi til overgangsvine, og så er vi i gang med at lave anden natur. Men i takt med, at vi laver op på det produktive livtag med naturens produkter, laver særlige lækre typer, manitokamel eller spæltmel fra Gotland eller hvad fanden vi kan finde på, så er vi også ændret på menneskenaturen. Vi er så at sige i gang med at ændre os radikalt, når vi ikke bare har brug for at parre os og få børn, men vi går til seksuelle teknikskurser på tantra sex, et eller andet på templer. Så er vi i gang med hele tiden også at transformere vores livsmæssige, naturlige drift og vores ting, vi nu munter os med, også op til nogle kulturaliseringsprodukter. Så på en eller anden måde er vi jo med hver art på jorden, fordi vi hele tiden laver sådan nogle cæsurdelinger. Vi er natur, ligesom så meget andet, men vi er også hele tiden nogen, der så laver en grænsedragning som en naturkultur, naturcivilisation. Og så er vi sådan på begge sider af tegnet, ikke? Og det, der gør sig gældende her, er jo, at vi til synlædende ikke alene er udleveret til naturen, men vi hele tiden lever i nogle tidsmæssige og rumlige gestaltningsprocesser, hvor vi ligesom er på afstand af den, eller foregriber, eller vi i retro, kan I se, vi kører på alle mulige tidsakser på en gang. En fortid, der ikke er færdig med sig selv, en nutid, der allerede er flertydig, og en fremtid, der allerede er begyndt. Vi er så at sige en træledet tidsmæssig, og vi er også med sit rumlige udfordret, for sidder vi på en computer og designer en produktionscyklus, hvor vi ikke behøver at røre ved dyrene. I den forstand er vi jo nogle mærkelige nogen, der har udlejret vores naturforhold også til maskinelle og tidsmæssige og investeringsmæssige og teknologiske aggregater og alt muligt. Hvad er det, der er særligt ved naturen på mange måder? Altså, der er en af de bedste teoretikere, jeg kender. Han er Berkeley professor i antropologi, altså evolutionær antropologi. Han hedder Terence Deacon. Han var en af dem, der pustede Jesper Hoffmeier ørerne, da Jesper Hoffmeier udviklede biosemiotikken. Han er desværre ikke med andre, men altså det, at også der sker tegnlæsning i naturen. Jesper Hoffmeier, biolog og filosofisk tænkende semiotiker, en såkaldt biosemiotiker fra Københavns Universitet, som skrev en masse spændende bøger. Men altså, ham her, Terence Deacon, overfor Berkeley, han taler om incomplete nature. Og hvorfor siger han nu, at naturen er ufærdig? Jamen, der kan vi jo selvfølgelig, hvis vi går på et eller andet fysik- eller kemistudie, og det blot handler om at forudse, hvad der sker, hvis vi putter ting sammen, eller vi har nogle fysiske forhold, og vi sætter dem sammen på nogle simple måder, som det newtonske, eller vægt, og vi kender ligningerne, vi kender de kemiske formler, så kan vi jo nogenlunde forudse en fantastisk masse ting. Hvordan laver man det? Hvordan man bygger huse? Altså, vi kan regne meget ud med bæreevne og stålvibrationer, og hvad ved jeg. For skibet og sådan noget, for specialister på lille stålvibrationer i skroft og 400 meter lange og for sværskvandsberegninger og for selvvandsberegninger og dobbelt skrov og sådan noget. Sådan noget, det kan vi regne på, men vi kan jo faktisk ikke forudse den naturlige evolution. Vel, det kan vi ikke, og naturen har hele tiden også været noget andet, den er i dag, den også hele tiden blive noget andet. Så incomplete nature betyder også, at det er svært at fixere denne natur en gang for alle i en lige så sikker ligning, som fysik eller kemi på den mere primitive facade. Det ved jeg godt, at kvantefysik, kvantemekanik, det er langt mere kompleks end fysik, vi har i dag på Niels Bohr Institut og Heisenberg og hvad muligt. Men ikke desto mindre, så forestiller vi os måske egentlig naturen er lige så forudsigelig, og det er den jo faktisk overhovedet ikke. Hvem havde for eksempel forudset, det havde fuglene dem selv, at de ligger inde i Amsterdams kanaler og bygger redder af ledninger, eller de er ude i Københavns Universitet og bygger meget redder inde i nogle lygter, der er sådan en plastikagt, de har vendt på hovedet. Der er der også fuglerødder inde i de der lygteholder og ude på parkeringspladsen. Det kunne naturen da ikke have forudset, at han var udleveret til engang at bygge redder på Københavns Universitets afsjælede parkeringsplads, altså som ellers meget livløst terræn. Så vi lever altså på en eller anden måde som art lige nu, os, der har det her privilegium, at sige som Jesus, at vi er den art, der er dømt til mening. Vi kan jo ikke lade være med at prøve på at fortolke det livsforhold, det vi selv har gang i. Det tænker vi ikke, og vi kender i hvert fald ikke det sprog, hvor vi i år, der går til møder og holder møder, men de hælder på at spise noget andet blade, eller på at have en anden seksualitet, eller på at ligesom have noget andet måde, de dresserer deres pæls på. Altså vi forestiller os faktisk ikke, at natur er helt de samme
forestillinger om meningsproduktion eller langsigtede, sådan forædlede relationer, der kan tilbage til Shakespeare, eller kan tilbage til Odysseus, eller kan tilbage til før Sokratikerne. Vi forestiller os egentlig ikke, det foregår på den måde blandt vandmænd, eller blandt antiloper, eller blandt frøer, eller noget som helst andet. Så vi har jo det her relativt exceptionelle menneskearts forhold, at vi også har tid til besættelse, noget måske, og noget vi i øjeblikket har fået ondt i, det tror jeg er noget af det, der er helt afgørende. Vi har fået ondt i det, som man kunne kalde de kortsigtede PVP-mærke-differencer. Det er kapitalismeformlen, ikke? Altså penge varer flere penge. Altså vi investerer, vi gør natur til råstof, vi laver vækst samfund. Vi har på en eller anden måde fået ondt i nogle af de her processer, ikke? Fordi den fossile, sorte, industrielle agrarkapitalistiske maskineri her, der har sat sig på 62% af den danske jord og laver 32 millioner svin, som ikke ret mange danskere gider at spise. Hvis de er i det højere mellemlag, spiser de nærmest aldrig. Hvis de er vegetarkvinder, når de rører de dækker, det er nærmest synd måde at nærme sig sådan en plastikindpakket kotelet. Altså der er menneskeheden måske i gang med at skulle tænke over nogle af de her tingsliggørelsesrelationer, eller nogle af de afgørende beherskelsesrelationer, man ellers har pris af, at man var verdensmester til. Jeg får her lyst til at gennemgå idéhistorien i 6 kapitler. Hvis man nu siger det fra starten, altså i vores kulturkreds, det er jo ikke sådan, det er sådan alle steder. Vi har ikke kilder til alt muligt, men faktisk kilder. Jeg har det med at skændes med det hele. Korsgaard, der er meget nationalsættet og kollega og pensioneret professor pædagog filosofi. Men han siger, Sten, de danske bønder, de var med til at rejse de danske kirker. Du ved intet, du ved intet om, hvad folk mente om noget, som helst tro, før 1500-tallet. Vi har ikke en kilde på et almindeligt dansk menneske, der vi har nogle idéer, hvad de tænkte. Du kunne være pisket derhen og kærmænden, jeg kunne være tvunget. Ja, så vil jeg kende også. Vi har ikke mange kilder på, hvad der skete for mere end 2500 år siden. Nå, men der har vi i hvert fald også nogle kilder. Nå, så hvad tænker antikken? Antikken tænker ikke, at der er en Gud, der har skabt alt ud af intet. Det kommer først med kristendom. Antikken tænker rod, materialer, kaos, og så kan mennesket og så guderne hjælpe med at må lave det. Kosmos, som faktisk betyder orden, og det der, vi har begrebet kosmetik, det er at bringe orden i ansigt. Kosmos og orden og også logikker, det kan komme med demiurger, og det kan komme med guder, der er lidt oppe på Olympen, når mennesket er her. Det er ikke så langt væk, og nogle pisker man og havet. Og vi ved godt, de græske guder, de er så lidt mere immanente, de er sådan en del af maskineriet, og de er sådan derhen og derhen og sådan noget. Ikke? Og så er der jo mange af dem. 50, 55, også i gang med romer, vi er også havreguder. Nogle drikker man med, fester man med, nogle kæmper man med, nogle er modige, og nogle er nogle svæklinger, og så har de udfundet kloper og sådan. Det skal vi ikke gennemgå. Vi skal bare sige, at i antikken er der allerede natur, er der allerede ro, og så kan vi være med til at bringe den ordentlige maskine på det. Det kan vi ikke. Kan vi ikke to? Kristian. Og der er flot jødedommer, som vi slap. Men de her monoteismer, de har jo den der fuldstændig sindssyge forestilling, som jo virkelig er meget powerful også. Det er lige så powerful som jomfrufødsler, at der er en Gud, der har skabt alt ud af intet. Kreativ ex nihilo. Hvordan det så ikke kunne lade sig gøre, er det jo ulogisk. Men ikke desto mindre er det jo, fordi der var ikke noget af det, der var, uden at det var i kraft af den omnipotente, altvidende, omniskabende Gud, har skabt alt ud af intet, og så er vi en gang for alle enten skabt eller skabende. Og det er faktisk kun Gud, der er skabende. Det hedder natura naturans på latin. Men på mennesket er det som planterne og dyrene, natur og naturata, skabt natur, en gang for alle. Det viser selvfølgelig at være løgn, i det vi har, så har vi uddømt evolutionshistorien med den biologiske niveau ude i kristendommen. Men altså, ikke desto mindre er skabelseskraft og en metafysik og ingen natur før Gud, og Gud har skabt den natur, der er jo også en menneskenatur. Og så får menneskeheden privilegier i det, vi er skabt i Guds billede, som er med kvinden skabte han dem, og vi skal give dyrene navne, vi skal herske over naturen. Det er ikke Descartes, der har fundet det. Det er også i kristendommen, det er i hele den forestillingsverden, der var et menneske en særlig specifik art, og også den, der havde en sjæl, en dødelig sjæl, og det var også stillet i udsigt, har hans genkomst og second resurrection og anden genopstandelse, og Jesus har været på jord som sådan en mellemfigur mellem mennesker og guder. Så kan vi have det der treenighedsmaskineri, det er også meget fikst, fordi så kan vi få sådan noget mere menneskeligt, guder, ikke kan spejle. Og nå, det kunne der langt anden kapitel, altså, der er naturen ikke er skabt heller af mennesker, men mennesker er natur plus med en sjæl, og derfor har næsten sådan en halvguddom, men sådan det. Ikke, vi er døde, vi er syndige, og
i sidste ende krop og sådan noget, Kingo kan søge op. Trin 3, det er renaissancen. Renaissancen, der er mennesket gradvist, det er 1200-1300-tallet citat i fremme, gradvist bliver vi den skabende Adam. Der findes begrebet geni, geniæstetik. Der kommer ligesom, at vi kan ikke bare imitere, vi kan også lave inventio, opfinde, og så kan vi give os til at lave noget. Vi er ikke helt guder, det kan også blive farligt, hvis det bliver for vildt, for så kan vi finde på både, kan vi lave, alle mulige kan risikere det der. Men det korte og lange er, her bliver mennesket gradvist en skabende natur, kan I se? Altså, det begynder at gøre noget ved sit forhold, at det, at det kan for eksempel gøre en hel masse ting. Og så går der jo ikke lang tid, det skal også komme til kapitel 4, og i kapitel 4, der kommer decifrering, ikke? Det er cifre, aflæse tegnene, Gud har lagt ind i naturen. Fordi på en måde kan vi jo sige, at de tidlige naturvidenskabsfolk, de siger, at jamen, så må naturen jo være skrevet på et skjult alfabet, og så kan vi som matematikere, eller som fysikere, som kemikere, prøve at læse Guds matematikalfabet eller fysikalfabet, som ligger inde i tingene. Og der finder de jo gradvist ud af, at den verdensforståelse, der er i Bibelen, den holder ikke en halv meter. Jeg har i mit tidligere studie, 40 år siden, siddet på Kongelig Bibliotek og læst historie, kilder fra 1500-1600-tallet, fordi vi må ikke gå dem hjem, og det var også meget godt, det var enormt flotte kilder, gamle præster, snedspillende og håndskrifter og sådan noget. Men der mente de faktisk, at de levede i år 5500 i 1500-tallet, eller i 5600 i 1600-tallet, fordi tager man Bibelen bogstaveligt, og det er jo sådan, at man gør det dag i islam og andre steder i verden, så kan man jo fx sige, at Jesus det er 0, så er der 4000 år til verden er skabt på de 7 dage, og han holdt fri på 7. dag. Det vil altså sige, det der verdensbillede der, 1500-1600-tallet, Danmark, kilder ind på Kongelig Bibliotek, det er krakelæger fuldstændig. Nu kommer der nogle læger, der kommer dinosaurus, der kommer, og Big Bang, 3,9 milliarder år. Kan I godt se i forhold til 5-6.000 år, så får vi jo en kæmpe udvidelse. Vi får også, nu begynder vi at videnskabeligt gøre alt muligt, vi begynder at få landet højskoler, vi begynder at få arkitektskoler, så begynder til, det er selvfølgelig noget efter, men dog, vi begynder at få alle mulige formler for, hvordan vi kan lave alt muligt med naturen. Ikke mindst, så kan vi også begynde, og det er jo så det næste kapitel, industrialisering, rokapitalisme, naturudøvelse af natur som råstof, og så er vi for modbevægelsen, det er natur som romantisk kulisse, som så får inden for digterkunsten eller inden for filosofi. Og så kommer vi videre med økologiske bevægelser, besættelser og totalitetssystemer. Genkom faktisk en antikens store kosmoshelte, vi så har en økologisk udgave af med selvbesættelse. Men Gud døde om det ikke, så gør man kapitel 6, Green Tech Capitalism, nye vækststrategier og nye udlæg på socialdemokrater og svære regeringer, der laver vækst på trods af alt fornuft. Det er sikkert der, vi nok kommer hen sammen med. Du kan recycle alt din Mercedes, ikke? Så laver du fælles kampagner med store industrien og også de store bilproducenter. Jeg har selv faldet for, at jeg køber en kæmpe 2-ton fuld skala elbil. Jeg er smarte sydkoreanere, og det var en lækre Hyundai Ioniq 5 biler, så jeg har selv med i det hele. Men ikke desto mindre, det var så en lille vis, og der kan jeg også se, at naturen stiller sig meget forskelligt i det her. Og mennesker er nogle gange inde og ude af naturen, og nogle gange er så tæt på guderne. Og jeg tror, hvis man skal lave noget for sig selv, så skal man sætte de der bogstaver op, M, G, N, menneske, Gud, natur, så se, hvordan de forrykker sig. Hvordan alle distinktionsmarkørerne er mellem dem og så videre gennem de sidste 2500 års idéhistorie. Så er man i hvert fald kommet til at se noget spændende. Nå, så kommer kritikken i dag. Der er jo mange af de her nye materialister, hele bordet herinde. Det fyldte der også selvfølgelig Benjamins bog her, som er Jesper Nutsfrøde, som er Against New Materialism, det ligger også derinde. Men altså, ikke desto mindre, så er der for eksempel en meget markant linje i øjeblikket, jeg opfordrer til at læse, man skriver smukt, forførende og spændende, og også på mange måder tankevæk. Altså, det er jo meget sundt at stille sig selv, det her tankeeksperiment, som jeg lige gjorde før. Man siger, hvis mennesket ikke har skabt solen, vi har jo heller ikke skabt planterne, vel? Men hvis der ikke var sol, så var der ikke sollys, og hvis ikke var sollys, så var der ikke fotosyntese, hvis der ikke var fotosyntese, så var der ikke ilt, og hvis der ikke var ilt, så var der ikke organismer. Hvis der ikke var nogen organismer, så var der ikke nogen pattedyr. Hvis der ikke var nogen pattedyr, så var der ikke nogen mennesker. Men vi har kraftedeme kun været her i 150.000-300.000 år ud af universets uddøjen på 2 milliarder år. Det er altså 1 sekund, hvis vi sætter det an til 24 timer. Vi har fucket meget op på det 1 sekund. Altså 23 timer, 59 sekunder har der ikke været mennesker. Altså hvis vi sætter forstandsregninger op og lader x og skal finde det til, så er det jo ligesom, så kunne man da godt tænke lidt med Kochi, og så sige, at vi spiller 4. til 5. violin.
Altså mere er vi faktisk ikke ved, altså i den store evolutionsmaskine. Og så går han her lige i Så kan bare forsvinde som en art. Vi fortjener kraftedeme ikke bedre. Eller vi kan blive sendt til det ydre rum. Vi har mange muligheder for at, mundre os med det her, at lægge en ydmyghed ind i det her, og sige, hvis vi højst spiller 4. og 5. violin, så er der ikke så meget andet grund til at lade os så få det overstået, ikke? Man kan også gå den lidt mere bløde vej, den er dog ikke så blød, men hvis jeg læser Donna Haraway, som er en af de helt store mystiske, dekonstruktive, postektronistiske og anti-essens-tænkere og accompanying speeches og sådan. Hun har lidt fodnogle skrevet. Der er måske plads til 2-3 milliarder. Der er jo 10, ikke? Eller sådan noget. Hvad med de andre syg? Skal de bare forsvinde? Skal de likvideres? Skal de bare sulte? Eller skal vi have nogle flere israelske? Eller skal vi have nogle flere russiske krige? Eller skal de bare sultes væk? Eller hvis der er plads til 2-3 milliarder, hvad skal vi tilbage ud over mig og min Jonik? Og Anne, også en husbål. Altså, vi er jo nok ikke helt, så må sige, ligeligt fordelt, men det er en afstemning om 1-2-3 bud. 1-3-4 bud. Men i hvert fald, hvad er vi for nogen? Ja, vi er den art, der har tændt frisat ilden. Vi er pyromaner, vi er overforbrugere, helt ude af balancen. Og det, som jo egentlig er det interessante her, det er, ikke bare, at vi har fået den der menneske mere end naturmenneske, natur som råstof. Vi har også fået subjektet, kigger på objektet, og vi laver i sådan nogle subjekt-objekt-logikker, som jo på en eller anden måde konstant fordrejer vores blik, fordi vi objektiverer ting, som vi gør, måler, klassificerer objektet som adskilt til subjektet, vi adskiller selv på natur. Vi laver alle de distance-logikker, ikke? Så vi har virkeligheden af det øjeblik, du udøver distance over for naturen, du behersker den, så slår den måske tilbage, så bliver du fremmed over for din egen natur. Det er jo noget ved det, der ikke står alle sider op og sider ned, fordi vi sidder lige genlæst oplysningsdialektik, fordi jeg skal lave kursus i den på Folkeuniversitetet, og så er det bare, det er jo på en eller anden måde uendelig smukt at læse Adorno og Horkheimer. Natur i sig selv, det er 344 i den danske, natur i sig selv er hverken god, som den gamle romantik hævder, eller ædel, som den nye siger. Som forbilleder på og mål betyder den antibånd, løgn og bestialitet. Først om jeg kendt, bliver den til tilværelsen stræben mod sin fred, til den bevidsthed, som fra første færd har inspireret den urokkelige modstand mod fører og kollektiv. Altså, det er samtidig en analyse af Hitler, for, ikke? Det er ikke naturen, som truer den herskende praksis og dens uundgåelige alternativ. Den falder tværtimod sammen med denne praksis. Det er dette, at naturen erindres. Det, som Adorno vil, han vil lave det, der hedder på tysk angedenken natur en subjekt. Han er simpelthen indtænket naturforholdet, eller den dvælende omgang med naturen, ind i mennesket, så det bliver følsomt, og det bliver mere respektfuldt overfor naturen. Vi kan jo også læse det op her med Adorno. Han siger fx sådan her, fordi han mener, at Hegel har slået det, med det kulturskønne, han har slået naturen ihjel. Så siger han, ligesom i musikken lyserne i naturen, det smukker op, og straks og forsvinder, forsøger på at gøre det nalfast. Han siger også, at man kan ikke slå søvn i en solopgang. Altså det, der er særligt ved det smukke ved naturen, er, at det er forsvindende efemære, det er ikke fixerbare. Han siger også et sted, under tankens dvælende blik vil det genstanden selv begynde at tale. Altså Adorno har en negativ negativ. Han har en forestilling, hvad hvis vi vendte det på hovedet, i stedet for at sætte os subjekt over for objekt, menneske over natur, så stiller vi os på en anden plads at tale. Altså hvis vi lyttede til genstanden, lød den has objektets forgang, havde det også hos negativ negativ. Hvis vi tænker på den måde, så vil vi få et anti-instrumentalistisk syn, og så vil mennesket kunne genbesætte sig på, at det selv er natur, egenbegidensen, natur er en subjekt. Og det er jo på en måde enormt flot. Altså det, når man så læser Ekstrabladet, her over skulderen på en, der kan køre hjem fra en forelæsning i Aarhus, og kører en torsdag, så sidder der sådan en med simpelthen en overskrift på 72x72 typer, og så læser han, naturløv, står der så pludselig. Ja, men altså, det her er jo mere komplekst, fordi hvordan gentænker vi, det er sådan noget, man i hvert fald ikke kan stå lidt løst, men hvordan, og hvordan siger vi det her favoriseret, men hvordan er det lige, vi får indtænkt naturen i subjektet, ikke? Og hvordan lærer vi måske af naturens systemer, rewild ourselves, kan man sige, ikke to death, men der er også nogle, der begynder at tænke os selv, den tredje naturen, ikke?
begynder jeg at tale om, at vi skal efterligne økosystemer og lægge dem ind, altså vi får selvregulerende bygninger, der kommunikerer med verden, vi får selvregulerende plantefacader, kommunikerer med alle mulige systemer, og vi får alle mulige materialer, der sådan indgår en større syntese, og vi laver hampkalk og hampbeton, og jeg ved ikke, hvad det er, som og på Portland til. Altså, der er jo masser af ting her, som er ude at køre, eller vi kører med Ramstad op i det norske fjeld og tester alle bygningsmaterialer med minus 55 grader og finder noget, vi kan bygge med det i stedet med beton. Lave trækonstruktioner, det man vil have i Nordhavn lige nu, det er meget interessant. Det er et kæmpe højt byggeri, man ligger lige dernede med store trækonstruktioner. Men ikke til security af wood, det er da ikke så ringe. Man må have fast ham der bog, mens der folder han, og han kommer klappe sine hænder og siger, at han er død. Man skulle have set det. Nå, altså det der på en måde er trist, det er måske, at vi har for lang tid tænkt i det der med, vi har for Descartes, at mennesket er en tænkende ting, res cogitans, og naturen kun er en udstrakt ting, res extensa, og så er det også der har herredømmet. På en måde er den figur der jo også en, vi har udnyttet og overudnyttet til den kolossale herredømme, vi har. Og de fleste af os ikke bruger vores tid på at løfte ret mange roer op og ned af et eller andet sted på Sydsjælland i dårligt vejr og frostvejr og bliver 54 år højst, hvis vi er den ældste i stammen, fordi alle andre døde af mangel eller kulde eller tuberkulose. Så vi har jo også fået relativt meget ud af de her naturbeherskelsesteknikker, som art, kan vi sige. Det, der er interessant her, det er måske tidligere, der offrede mennesket til naturen, ikke for at bede om godt vejr i morgen, havde jeg sagt, eller gode høsttider, og man gennemførte ritualiserede samlejer ude i marken, sådan lidt med og naturens vælde og kraft og sådan noget. Og nu, hvad gør vi nu? Altså nu højst, så har vi sådan natur som sådan en undskyldning, sådan noget Disney-synspunkt eller sådan noget, men så har vi selvfølgelig kæmpe mange penge for at få rewilded og naturparker og alt mulige forskellige ting. Det, der i hvert fald gør sig gældende, det er, at der er mange natursyn på én gang i Danmark. Der er produktion Danmarks natursyn, som rammer meget det her råstofsyn, men ikke så meget måske de store spillere. De er ved at se, at det skal recycle mursten og sådan noget. Men dem, der er tændt på dyrene, det er jo nærmest dem, der er værst. Og så har vi alle mulige estetiserede natursyn. Vi har også det mest radikale syn, man overhovedet kan finde. Det er jo Hans Fæk, der er emeritusprofessor op for Aarhus, der siger, alt er natur. Hvis du godt skældne mellem en bilkirkegård og en elefantkirkegård, men der er ikke en forskel principielt, alt er natur. Der var noget, der lavede plastik, det kommer fra olie, det kommer også fra natur. Så hvis vi ikke siger, alt er natur, kan vi tage mod sig os selv. Det er Hans Fæks synspunkt. Hvor alt, hvad der er, alt, der er forarbejdet, det er alt sammen et stort naturbegreb. Det er måske lidt for radikalt. Kommer vi ikke til at mangle det der alligevel, vi har, når vi kommer til Norge, hvor vi så køber noget af 38, og så siger det kulturmjølk, for den er dyrket. Vi er jo præcis den art, der ikke bare finder ting, men vi kulturaliserer, vi dyrker, vi transformerer og vi ændrer vores eget naturforhold. Ikke? Kommer vi ikke til at mangle de distinktioner, hvis vi bare ikke rundt og tager alt natur? Plastikjakker, biler, benzin. Så kommer vi måske nok til at mangle det. Ikke? Noget helt andet er, at så kan man jo, altså man kan også lave til en sport. Jeg har gjort det nogle gange til ting, der tager jeg de leksika, jeg kan finde. Og så står jeg alle sammen, og så samler jeg ligesom, hvad for nogle naturbegreber der er. Og så kan man tage en lademands leksikon. Det er sådan noget, der står, hvis ikke det allerede er blevet væk i sådan noget blanding af gamle bihjul og mystiske biler og mærkelige hengemte spindelvæv og sådan noget. Sådan noget, der var for 40 år siden, folk havde købt, da de ikke endnu vidste, at de kunne købe en dansk encyklopædi, hvor der er en meget bedre omslag af natur. Skrevet af Thomas Bredsdorff og Claus Emmeke, det var super omslag. Men det her er virkelig dårligt. Leksikon var opslag fra lademands leksikon, bind 13, 1972. Natur, og det skal man jo vide, det er latin. Hvorimod fysisk, det er græsk, ikke? Vi har jo dobbeltbetegnelse. Natur og latin, en medfødt eller oprindelig egenskab, konstitution, væsen, sindelag, kolon, eller semikolon, et lands eller egens fysisk, fysiske grundforhold, semikolon, hvad der eksisterer, der er opstået uden menneskelig indgriben, modsat kultur og kunst, semikolon, tilværelses lovbundethed, eller over. Vi kan godt se, her er natur, ubetinget noget fixeret, noget oprindeligt, ikke af menneskehånd berørt, ikke af maskiner transformeret. Det er så at sige essens, og det er også nationalt, og det er sådan en bestand, og det er fuldstændig fixeret. Når jeg ikke er med sådan her, så er det ikke natur mere. Og det der natur har jo faktisk nærmest ikke været der. Altså i Danmark, i hvert fald i rigtig mange år har vi jo kulturaliseret og opdyrket af muligt. Så man får svært ved at bruge den her definition til ret meget. Andet end at slå den op, så sidder jeg og kigger på den, hvad vi har for lejlighed indbygget i vores naturdefinitioner.
Det, der jo egentlig er tale om, det er jo, at vi konstant jo egentlig har som art også det felt for politik, som jo handler om beslutninger, der ikke kan forudsiges, altså sådan kausalt, mekanisk ud af universet. Han er Arendt, en livslang anden fødsel at være menneske. Altså, vi er født en gang af noget i humor, der har smuttet os ud som sådan en mand, som eksistens. Jeg skriger, altså er jeg, så er vi blevet til en eller anden gang af nogle menneskers forhåbentlige kærlighed. Lad være for glæde ved hinanden i dette øjeblik. Som er blevet til os, ikke? Og det vil sige, at den livslange anden fødsel, den er jo politisk, den er handlingsorienteret, den er engageret, og vi har delvis os selv med ved roret i den anden fødsel. Det havde vi ikke ved den første fødsel. Men mindre jeg vil mene, at jeg sidder i sådan en anden udgave af jer selv, og så kom i gang med lidt horisontal aktivisme, jeg vil gerne fødes. Men det er jo det sværeste af os, der tænker på den måde, ikke? Altså, vi er jo blevet til, vi er blevet kastet ind i eksistensen. Så har vi nok tre relationer, vi kan tænke det her på. Vi har menneske-natur-relationen, vi har menneske-menneske-relationen og menneske-selv-relationen. Der er nogen, der hævder, at hele modernitetsteorien, med Schatz og firbanden der, altså Hans-Jørgen Schatz, Jørgen Thomsen, Lars Henrik Schmidt og Jørgen Carlsen, da de var marxister i oldtiden der i 70'ernes slutning og 80'ernes begyndelse, der skrev de om de her tre dynamiske relationer, der indstifter det moderne. At vi på en måde får en helt uhørt dynamiseret omgang med de tre relationer. Den dynamiserede udgave af menneske-naturrelationen, den har vi jo været oppe her. Vi opdyrker, vi afvander, vi laver hedeselskaber, vi laver kæmpe store skibe. Altså bare lige forestille dig de der skibe, der er rullet ud op ved Munkeborg der med Eneberg Odde. Det var jo en vildt så stor skib. Det var, altså, det var helt vanvittigt sejlet ud. Og vi transporterer jo så meget rundt i store container og på alle verdenshavene. Og hvor meget vi kan flytte, og hvor meget harpen guld vi får. Ud af alt det der, det er helt vildt. Men altså menneske-natur-relation, menneske-menneske-relation, det kan blive til politologi, det kan blive til sociologi, og sociologien er jo ikke en videnskab fra 1850'erne. Snart nok, så gælder socialpsykologi, det er jo også lidt der, men alle de her menneskevidenskaber, samfundsvidenskaber, politikvidenskaber, de bliver jo dynamiseret i allerhøjeste grad forvaltningsvidenskaber, krigsvidenskab. Alt muligt kommer til at ske i menneske-menneske-relationen. Menneske selv, der bliver der jo en stram masse forskellige bekymringer, så videnskaberne, der også mulige udviklingsidéer om tanker og fakulteter om forskellige former for psykologisering, vi laver det her. Vi kan forestille os, at der også er en hel masse videnskab, der grænser ind over og giver os etiketter på, og giver forskellige former for idéer om, hvad vi fejler og hvad vi kan med os. De her dynamiserede videnskabelige relationer, de handler jo om, at vi samtidig med, at vi er i natur, så er vi også samfundsmæssigt gjort, ikke? Der kan selvfølgelig vi er træt på alle mulige måder bygget ind i det her. Det, som var egentlig altså oplysningens valgsprog, altså har både til at bruge din egen forstand, men er en ledelse for kant, alt det der folk i 1700-tallet slutning, det var egentlig, vi skulle træde ud af naturtvang, det hedder hele tiden. Og natur blev set som noget, der var kausalt, og friheden, den var så modstridt. Vi havde frihedstænkningen over for naturtænkningen, og så skulle vi hoppe over. Det mest radikale, det er jo hele, der så man stort set siger, æderkopper, det er sgu meget godt med de her spændige, vanvittigt flotte og symmetriske, men det er lavet af et stent. Mennesket så snart, det bare tænker et eller andet med ånden, så kommer det ikke fra naturen, men fra ånden, og det er hæver os ud af naturen, ikke? At der er nu også nogle med helt kaldt, de har også sådan en natur-teleologi, der er en eller anden rettet ind i naturen, men det her, det er en instrument, der sådan vi har haft det, vi tænker jo egentlig, Rus-kursus, det betyder, at man træder ud af sin dyriske eksistens, tager dyrets ham af sig og bliver civiliseret. Rus-kursus er en af sine grækkecentraler, men så i virkeligheden var det rus, det var at træde ud af det der naturforhold. Ikke? Så vi er jo på en måde nogen, der hele tiden har tænkt, at vi skulle tæmme naturen for at træde op over den. Ikke? Og i dag er vi så lige præcis den modsatte vej, vi skal have den indpasses i den store naturmaskine og have flat ontology, og alle sammen med materiale. Der står vi i dag. Antropocentrismekritik hedder sådan noget, og antropocen tidsalder, det er også, der bliver geologisk kraft, og vi kan spore af. Noget er rigtigt i det her. Vi kan jo sige, at intet menneske lever uden at være situeret, inkarneret. Altså, selvfølgelig kan vi godt sige, at menneskeheden som sådan, den overlever sten, eller overlever hele, eller overlever hvem som helst, så bliver de vilde. Ikke? Det er jo klart. Så i den forstand kan menneskeånden jo fortælle sig i biblioteker, i kunstværker, i digter, kunst, musik, i filmiske værker, der overlever deres skabere,
Så forstået som sådan en evolutionær kraft, menneskeheden, der er det selvfølgelig ikke forbundet til, at vi er situeret og inkarneret. Men intet individuelt menneske er ikke netop her. Altså vi er et sted ad gangen, og vi er også i én krop ad gangen. Altså der er nogen, der synes, der er forkert, så har de en binær kønsnormativitet, men ikke som ender, at vi er inkarneret, vi er situeret. Og når vi er inkarneret og situeret, så er vi også en del af den store natur. Vi trækker vejret, og vi nyder om det er koldt, solskin, hvad som helst. Vi gør hvad som helst. Vi er en del af naturen. Men vi er også altid allerede en exceptionel art. For vi kan jo faktisk besinde os på at lave om på den måde, vi producerer på. Leve på nogle andre måder, eller drømme om nogle andre typer samfund, prøve at virkelig gøre det. Derfor, så, altså, vi er på en måde særlige, fordi vi er kommunikerende, erindrende, livsudkastende, håbende, meningsproducerende, meningsafhængige, og dybt berørte af ting, der sker langt væk fra vores situerethed og inkarnerethed. Altså jeg tænker, når jeg sidder og læser innovation her til morgen, det kan ikke for fanden ikke passe, vi får Trump igen. Altså det kan simpelthen ikke passe. Jeg tænker, at det bringer en 70-årig mand, at han får USA en kort tid. Mig og mine døtre, vi sidder nu og græder, vi kan næsten ikke holde det ud og sådan noget. Altså jeg kender sådan en fyr, der sidste gang, de var Trump, der kunne næsten ikke holde op med at græde i telefonen, når Amerika vil ødelægge sig selv. Ham får jeg jo snart røret igen, ikke? Som en fyr, der var svært cykle fra Stockholm til Rom, som boede hos os, fordi han var med sådan noget Warm Showers Network Bicyclist Around the Globe. Så der kommer folk forbi fra hele verden, der, fordi man bor til Helsingørfærgen, og så kommer der og sover hos en, og så hører man Lance's had mod Trump. Så kører han videre næste morgen, og bliver man ved med ham. Jamen altså, sådan er verden. Mennesker er en exceptionel art, det kan få venner, det kan kommunikere, det kan føle sig forpligtet til alt muligt. Og det går jo ikke an at kaste håndklæde i ringen og overgive sig det, man kunne kalde økonomisk autisme, eller til at negere arten menneske. Nå, så kan man også gribe det på en anden måde. Man kan sige, jeg var nærmest lige mange gange på en forældre, og der var bare stået hen til friluftsliv. Og så lavede sådan en forelæsning, så prøvede jeg at lave sådan noget fake med de studerende. Ikke? Jeg lavede sådan en liste med 23 punkter, hvad der mest natur i. Så er det sådan et silikone for fine bryster, et naturligt bryst, og et eller andet landæg over for et eller andet ægte og forædret, og dyrehaven over for en vild skrælle og sådan noget. Skulle de karakterer mellem 0 og 5, hvad der mest natur i, eller 0 og 10, hvad der mest natur i. Det som unge mennesker, hvis de ikke tænker sig sådan umiddelbart, at han har en snedig logik, eller de har ikke læst hans fæng, for så kan de alt sammen 10, det er jo klart. Og hvis de ikke tænker sådan fuldstændig kapitalisme kritisk og antiromantisk, så giver de alt 0, kan jeg godt se. Altså, og så kan de altid sige, det er jo fordi, der ikke er noget, vi ikke har rørt ved. Og så det fleste, altså de logikker, der kommer ud, hvis jeg prøver den der, så vil jeg finde ud af, det der kan slå os ihjel, det der afgørende har så store kræfter, altså det tsunami, den får tit. Fordi den kan smadre mennesket, eller som Tor Nørstrand, der skrev sin bog, Mærk Verden, mennesket er en lille lort, det er noget meget stort. Altså hvis vi, altså ud fra den logik, når vi står overfor sådan en tsunami der, og vi er på det der luksushotel i Indonesien, og den er 12 meter høj, og skylder dig og dine børn bare væk, så er en tsunami top 10, ikke? Indlandsisen, ja, den har vi allerede fucket op, så den får det 8'er. Og sådan noget, ikke? Det er meget sjovt, fordi lige præcis i de der pointgivninger, så kan man bagefter reflektere over begrundelserne for de pointgivninger, ikke? Og det, der var egentlig meget sjovt, det er altså, de tager også altid det uberørte, jeg er lidt enig med en lækken, lader med en sveksikon, og de tager det stærke, der kan slå sig ihjel, og så tager de, så tendentielt krakket lige over for det, der så var smukt, meget, meget, meget smukt, eller dejligt, eller sådan nusseligt, pænt, sådan sælsers øjne, det scorede bedre end rotter, for eksempel, selvom det er for kraft, det ved, altså, man kunne da kan ud af distinktioner der, så der var sådan, så kan man altså have et romantisk syn, med i de her pointgivende, så kan man bagefter stå og diskutere, hvor kommer alle de her forskellige natursyn fra, og vi har måske også i os som nogle konfliktende rationaler, hvor efter vi, nogle af dem går vi efter i forbrugslivet, nogle i romantiklivet, holdehåndslivet, nogle af dem i noget, vi tænker at tjene penge på fremover livet, så måske krydser de der natursyn. Vi har også land- og byfantasmer. Der er nogen, der siger, natur, det er der, hvor vi må køre mere end 50 km i timen. Jamen altså, det er jo ude af byen, ikke? Så det kan man, altså det er jo også en definition, ikke? Altså, det kan man sige. Så vil jeg bare lige sige nogle forrørende ting her. Jeg vil sige, altså, jeg tænker, vi tager en halv times diskussion, når den er halv tre, ikke? Er I med på det? Så var det altså. Ja, altså jeg har nogle andre ting, jeg har noteret ved her. Jeg har tænkt for eksempel, noget af det, der er tankevækkende, det er at læse sådan en afvigende filosofer, som f.eks. Nietzsche. Han har et sted, hvor han skriver, at menneske er altså menneske, menneske er altså menneske.
Vi kan så godt lide at være i den frie natur, fordi den ikke mener noget om os. Det tror jeg rammer sindssygt godt. Altså samtidig diagnostik for Danmark, altså for eksempel. Ja okay, altså gå tur i dyrehaven uden sin mand eller sin chef eller sine børn. Det er man, der synes på at være ligesom noget, man holder af. Ikke? Vi kan også lide at være i den frie natur, fordi den mener noget om os. Eller man tager på landet for at sidde og skrive sin afhandling. Eller man tager langt for at finde nogle opvejninger, og bliver overmænd. Og noget af det er også, fordi det sociale og medier, kommunikationssystemer, forpligtelser til at svare på mulige sms og sociale medier, det er jo også, at vi faktisk holder fri fra det sociale ved at være i naturen. Men naturen er også en kæmpe stor kulisse for selvrealisering, hvilket jo virkelig er en fantastisk anderledes end nu så at tænke det som et precious et eller andet, vi skal passe på. Ikke? Så pludselig er det også en kulisse for selvudvikling, for performance, for man kan være evig ung, og det er det også lidt for mig, der er konstant på racercykel og er 65, men jeg ved ikke, altså, hvad det er så hurtigt med cykel, og jeg elsker at bevæge mig. Så for mange af os er det der med naturen jo også en kæmpe horisont for frihed. Ikke? Noget andet, der også er tankevækkende, det er, at ham der Esben Hoffmeier, som vi har talt om før, han og en, der hedder Dr. Hofstadter, der har skrevet en bog, der hedder My Strange Look, som er Goethe Escher Bach, en konklusionsteorier i USA. De der folk der, de har det med at tale om det, man kunne kalde semiotiske frihedsgrader. Så semiotisk, det er jo tegn. Men semiotiske frihedsgrader er jo ret baseret, altså ham der, han er en mest radikale, ham der Goethe Escher Bach, men Dr. Hofstadter, han har den der idé med, der er også en rekursiv feedback loop, en lokumcisterne, altså vand kommer rundt. Det er jo ikke fordi, der er intelligent. Nej. Og nullermænd, kan der blive flere nullermænd, så samler de sig i hjørner. Han starter det. Og den anden er der mennesket med høj intelligens. Einstein og Mozart og sådan noget. Og så indimellem er der alle mulige grader af semiotiske friheder. For eksempel må vi nok sige, at planter har relativt semiotiske friheder uden at have hjerner. De kan fx dreje deres blade efter solen. De kan dreje deres rødder efter vandkilder. Dyr, de kan jo prøve at overleve, hvis de vil blive spist, og så kan de løbe den anden vej, så det ikke bliver spist. Og så kan man sige, et stink. Ja, det er jo, men ikke desto mindre erfaringer sætter sig, så er der nogle af dem, der får et par hjerner, og små i forhold til os. Vi burde jo som pattedyr veje 500 kilo, fordi vi har overgennemsnitlig store hjerner. Vi burde også først blive født, når kvinden har haft en drægtighedstid på 21 måneder, fordi vi kan så utfattigt lidt, når vi kommer ud, altså i sammenligning med chimpanser. Så burde vi faktisk først blive født efter 21 måneder, fordi de kan meget mere deres hænder og fødder og ben, end vi kan. Vi er jo fuldstændig hjælpeløse. Og henvendt til at blive forvørt, som Jules Slotak siger. Vi skal forkæles, ellers dør vi. Altså, det, vi er den art, der skal forkæles, og så skal vi have øget pleje i minimum 15 år, og i Italien i 35 år, før vi kan flytte hjemmefra. Det er jo klart. Så vi har selvfølgelig at gøre med en mærkelig art, ikke vi er på den måde. Det kan så lidt, og der var mange, men der har vi de der symbiotiske frihedskrav. Så vil jeg nok sige, for eksempel katte kan da godt finde på mange ting, der er uforudsigelige hundekatte, alle mulige delfiner, alle mulige valarter, kan I se? Så der er måske symbiotiske grader af muligheder for deres tegn på forskellige niveauer, som ikke er, at vi enten skal se kognition eller ikke kognition, eller enten sjæl eller ikke sjæl, kan I se? Og man kan godt forestille nogle af de her ledsagende arter, companion species, de også kan udstyres med semiotiske kapaciteter, ikke? Altså det var sådan, Hofmeier tænkte. Det synes jeg er dybt interessant. Jeg tænkte ikke over det i gamle dage, jeg tænkte bare, at dyr og mennesker, de er instinktstyret. Jeg er sådan lidt Descartes-agtigt i mit hoved, men det er jeg bestemt ikke mere. Jeg tænker, der er noget produktivt med at tænke med den der måde at tænke i semiotiske frihedsgrader. Mere end at tænke distinkt, enten menneske eller natur. Noget andet er også, jeg tænker, man har den der idé i det her samfund, det er sådan lidt kort dybfad og tesfire-agtigt. Altså, der er ingen teori, eller så er der praksis, enten er der håndværk, eller så er der intellekt. Fuldstændig absurd dumt, ikke? Fordi det, der faktisk sker, det er, når I sidder her. Det er jo ikke fordi, at artsgenetisk bliver nogle helt andre, sådan fylogenesen, den skaber en ny art i dag ud af auditoriet. Nej. Men der kan godt ske det, hvis jeg tænker med, eller jeg kan tænke over sådan nogle ting her, det begynder at læse filosofi, det begynder at læse molekyler, så selv i en høj alder, så kan man godt sige, at en natur ændrer sig. Altså, der bliver faktisk nogle andre synaptiske logikker, nogle nye plastiske ting, der sker i hjernen. Så på en måde er kultur og samfund, kommunikation og tænkning, det er faktisk noget, der kan ændre natur. Er det meget sandt?
Og hvis det er rigtigt, så betyder det jo, at ikke kan det være det, der hedder den her naturvidenskab eller humanvidenskab, æstetiske ting eller foreskrevne ligninger for natur og hjerner. Kan I se? Det holder simpelthen ikke. Og det er også den bog der, Terence Deacon, der hedder Symbolic Speeches. Der siger han stort set sådan her, det er også en af den kvindelige filosof fra USA, der fylder 85 eller sådan noget. Helt utrolig god. Maxine Sheets Johnstone, hun er en filolog. Og super sjov at læse. The Roots of Thinking, har hun skrevet på, der hedder. Og hun har lavet en, der hedder The Corporeal Turn, altså en korporlig vending, eller vending på kroppen. De der teorier, de siger sådan en kompleks socialitet i menneskehedens urhistorie forud for at komme mennesker, var med til at forme komplekse hjerneudfoldelser, der igen muliggjorde kompleks socialitet. Så sådan i de der 3-4-5 millioner år, der gik forud for, at vi fik mennesker, der fik vi nogle mere komplekse slægtskabssystemer, mere komplekse logikker på ild og kultur og sådan. Det var med til at ændre naturen til at være muliggjort. Men så var det sådan, at vi prøver tilbage i nogle feedback, slår jeg fra hver biologi og samfundsmæssige kommunikationssystemer, ikke? Så vil sige, det er måske faktisk vores kommunikation og vores sociale adfærd, der er med til at opbygge vores biologi. Sådan lærte jeg ikke biologi, jeg gik i gymnasiet. Det gjorde jeg vitterlig ikke. Det var ligesom to regimer, ikke? Two cultures, ikke? Det var da tåbeligt. Hvorfor lærte vi ikke det? Hvorfor lærte vi ikke også... Altså, nu lærte jeg heldigvis nok, fordi jeg havde en fysiklærer, men jeg kan nemlig ikke fatte fysik på Nyborg Gymnasium, men en ung lærer var fint nok, men biologi, det var kraftigt dumt. Det blev lavet, det blev som om genetik, altså som om at gener, det determinerer jo ikke for adfærd. Der er noget epigenetik. Det ved jeg også, så spiller samfundet med ind i de gener, der kommer til udtryk. Det er jo meget mere avanceret i virkeligheden, så der tror jeg, natur, det skulle vi jo studere meget mere som noget, vi ikke ved, hvad er. Altså, det gør det lidt bedre. Så holder jeg for, at ikke er natursyg. Nå, så nu er jeg ved at være færdig. Altså, ikke desto mindre. Så må man sige, det kristendommen troede, det var, at menneskeheden var crown of creation. Skabelsens konge og kroner. Det stod lige med, ikke? For evig sjæl, og det var på guderne og dyrene og sjælløse automater med en kraft og sådan noget. Ikke? Det var det, vi legitimerede Bibelen. Og Bibelen var også med til at en håndfast udgave og sørge for, at det kun var de hedenske folk, der tilbad hellige steder i naturen. Det har Axel Hunding skrevet på om udbrugende og historikere. Soft, jeg ved, at det kristendom hele tiden har været efter dem der, der er tilbadet et eller andet i naturen. Fordi det var jo erstatning for det. Det var rent åndelige, den immaterielle Guds forhold, som ikke skulle materialiseres og sådan noget. I katolske kirke var der lidt, der var det fyldt med barok og føde engle og store omtøjer. Men i den protestantiske, renskurede, hvidvaskede idé, der foregår det hele noget indre vanvittigt selvkontrolforhold med Luther og med Kierkegaard. Som selvfølgelig er sjovere at læse litteratur, men død uinteressant. Filosofisk set efter min mening fuldstændig uinteressant. Nå, men det er sådan, jeg har. Men midt i det her univers af vanvittighed, så kan vi jo sige antropocen. Nej, vi vil hellere bruge kapitalocen, for det er jo faktisk kapitalismen, der har fucket op. Men den har jo haft mange rødder. Den har haft nogle af de der idehistoriske rødder, der parkerede mennesker som en særlig art, en exceptionel art. Det der menneskelige naturforhold, vi skulle træde ud af, at vi skulle have os op over naturen, det er ikke noget, kapitalismen har fundet på. Det lå allerede parat. Det der med, at vi var en særlig art, som var sådan privilegeret i forhold til andre arter, det lå der for kristendommen. Så alle de her ting, renæssancen, det var også en forestilling om, at mennesket skulle være en skabende kraft, hvis som parrede lidt med industrialister. Det vidste man jo ikke dengang, det blev lanceret af kunsten og Pico della Mirandola og Michelangelo. Men budskabet her, at vi var en skabende art, vi var en opfindende art, det kunne jo så sættes i scene, videnskab, gøre til instrumentalisering af muligt. Og nu står vi så her og skal besinde os på det hele. Ikke det, men det korte lange er. Natursyn, det går simpelthen ikke at forestille os, at vi ikke både er den, der fotograferer og det, vi kigger på samtidig. Det kan ikke, vi kan ikke lave den der distance subjekt objekt, eller det er os, der står på den ene side af linjen, der siger, at vi bestemmer over natur. På den anden side, hvis vi gør os selv kun til natur og laver flat ontology, så fratager vi altså vores politiske ansvar, vi fratager altså vores kapitalismekritiske træning fra mindst fra Marx og frem, men det er jo også foregrevet af andre. Vi fratager os faktiske handlemuligheder, og vi fratager os ansvar. Et ord simpelthen ikke, og bare påstå, at vi sådan en del af en stor flad maskine. Så det var det.